Rigtig glædelig jul ønskes I alle sammen fra Jammerbugt Ungdomsskole af nissemor, nissefar og alle nisserne. Vi håber, at vi ses igen i det nye år. Kan I have en rigtig, rigtig glædelig jul. Og et godt nytår. Må vi komme med på gavetur? Ja, det må I gerne. Ja, selvfølgelig må I det. Ja. Nissemor, er Tanja på listen? Det var godt. Så må vi se, om nisserne har lavet noget til hende. Jo, men sandt. Sådan. Kom så, nisser. Videre til den næste. Kom så, kære venner. Det er Michael B. Hvad så, nissemor? Er Michael B på listen? Du må hellere kigge ordentligt efter. Nej. Ja, han plejer jo altså at være på listen. Skal jeg dobbelt-tjekke, nissemor? Jamen, han er her, ikke? Ja, han er slet ikke. Nej, han er røgnet ud. Nej. Nej. Nå, jamen, ved du hvad? Så smutter vi, nisser. Så klarer I selv den. Hej. Nissemor er Rute på listen. Se nu godt efter. Ja, det er han. Hvor er det godt. Har I husket at lave en gave til ham, kære venner? Nu må vi se. Det var en lille en. Nå, ja, det var her. Lille, men god. Ja, bestemt. Kom, kære nisser. Vi skal videre til den næste. Birgitte. Ja. Kan du finde Birgitte på listen? Ja, det kan jeg. Det kan... Nissemor, jeg er ikke helt sikker. Du skal dobbelt-tjekke, Nissemor. Ja, men ved du hvad? Birgitte står ikke på listen så tit. Ja, hun er faktisk en af de piger, som allerhelst burde have haft et fast brændselsfyr, hvor hun får godt nok kul ret tit. Ja. Hun er ikke på listen, vel? Nej. Ved du hvad? Så er det jeres opgave, kære nisser. Min bedste jul, det var, ja, det ved jeg ikke engang. Jeg tror, jeg var omkring 11 eller 12 år, og jeg kan bare huske, at det var en god dag, fordi at det meste af min familie var samlet, og jeg så hele min familie den dag, og så kan jeg huske, at jeg fik et skateboard, og det var jeg meget glad for. Jeg kan også huske, at vi hele dagen var sammen med familie, og det er ikke altid, vi er det. Det synes jeg var meget fedt. Og som en ekstra gimmick til alle jer derude, fra 7. klasse op til 17 år. Der har vi vores forårskatalog, som er ude nu her. Yes!